I dag har vi besøg af Erling fra Videoteknik. Ganske klog mand, skal jeg helt sige. Jeg har snakket med ham i flere timer nu, og kan næsten ikke få nok. Du har taget noget med, du gerne vil vise os lidt om. Noget, du ved rigtig meget omkring, og det er noget monitorjustering. Ja. En ting, som der er sket igennem udviklingen, det er jo, at skærmene og videosignalerne er blevet højere og højere opløselige, og det ser jo fantastisk ud. Og for at kunne kalibrere en skærm, så skal man vide lidt baggrund for det her, og hvorfor det er sådan, som det er, og så det er sat sammen. Så jeg vil gerne lige vise lidt omkring, hvad referencerne kommer fra. Og hvis vi går tilbage til, da der var et billedrør, der var der nogle karakteristikker på sådan et billedrør. Det var jo, at det var bygget op af en rød og en grøn og en blå farve. Og når man blandede det her inde i billedrøret, så dannede det et farverum. Men der er bare det ved det, at i teknologien, som det nu udvikler sig, for der er ikke rigtig nogen billedrør, der laves mere, på grund af, at der er... der er nogle stoffer i billedrøret indvendigt, de gasarter der, som der faktisk ikke er lovlige at bruge mere og sådan noget. Så derfor så begyndte man at udvikle på fladskærm, som man snakker om i mange år. Så derfor er det siden 10 år eller sådan noget, at vi beså de første fladskærm, der var til at købe. Og noget af de første, det var så en plasmaskærm. Den bygger lidt på samme teori som et billedrør, for der er det også en rød og en grøn og en blå farve, som der kommer ud af skærmen direkte. Og der er faktisk kun kompenseret for det, der hedder gamma. Det kommer ind på senere også, hvad det er. Men de fleste skærme, de er opbygget en LCD-teknologi, hvor vi har et backlight, altså et baglys. Det er som regel et lysstofsrør, har det været hele tiden, og så er der en lyskasse bagved. Og så har der været et filter, i princippet en fysisk dør til at åbne og lukke for lyset, hvor meget der er gennemtrængning, og så et farvefilter foran. Men det giver ikke den samme grundfarve som det andet, som et billedrør, rød, grøn og blå. Derfor bliver man nødt til at kompensere en masse. Men man har også den sidste teknologi, som der sådan er ved at komme, det er, hvor vi bruger LED-dioder. Og det kan man så bruge som backlight eller som kilde direkte som rød, grøn og blå. Hvorfor det? Jo, det er fordi, at vi skal danne den her ægte grønne, eller røde, grønne og blå farve. Det er udgangspunktet for, at vi skal hele tiden være bagudkompatible med billedrør, selvom der er nok ikke ret mange billedrør, der bliver brugt ret meget mere. Men derfor bliver vi nødt til at være bagudkompatible. Og hvis billedrør har et farverum, som det, som vi kan se her, på den sorte streg, eller den røde streg, det er sådan set ligegyldigt, men det er i hvert fald ikke helt herude i det her farverum. Så bliver vi nødt til at have en skærm, en consumerskærm, til hvor vi modtager signalerne, at den kommer til at reagere, ligesom vores gamle billedrør. Og der var det billedrørets specifikationer, der dannede farverne. Men sådan er det ikke i de her fladskærme mere, for de har et langt større farverum, så man bliver nødt til at blande farverne. Lige prøve at køre det videre her. Bliver nødt til at blande farverne på en måde, sådan, så vi kompenserer. Så den rene grønne farve for eksempel, og den rene grønne farve har jo nogle nuancer. Skal jeg spørge om noget? Hvad er forskellen på 0 og 16 her i de her to grønne felter her? Ja, det er sådan set noget, som der også er temmelig vigtigt. Hvis jeg lige må komme tilbage til det lige om lidt, så skal jeg gerne lige fortælle, hvad det er. Men det er i hvert fald det farverum, som vi har her, det er jo simpelthen bare et niveau. Og der er 3 farver, så der er 3 niveauer. Men hvis du blander alle de niveauer med hinanden, så får du en masse tabeller for at kunne genskabe det. Så det, som vi så sender ind i skærmen på det her SDI-signal, som den modtager, det bliver alt sammen kompenseret og lavet om, så outputtet på skærmen kommer til at ligne et billedrørs røde, grønne og blå farve. Men når vi har den grønne farve her, bliver der jo en kombination af alle farverne i rød, grøn og blå. Så det er jo millioner af processing, der sker på sit input til at få outputtet til at passe. For vi skulle gerne have det så neutralt output som overhovedet muligt. Det kræver utrolig meget processing inde i apparatet. Du nævnte det her. Det er faktisk nogle bittal, jeg har sat på et 8-bit skalering. En 8-bit niveau er det højeste hvide punkt. Det er et bit 255. Men sådan er videoverdenen ikke skruet sammen. Nej. Vi har til det maksimum, eller det hvideste 100% niveau,
er bit 235. Og det sorteste inden for videoverden er bit 16. Okay, så det er der, hvor den opdeling Men, der. ja, det er det, tallene illustrerer. For det, hvis man nu kunne gøre det, at man kunne se nede under bit 16, så vil vi faktisk få det, der hedder sortere sort. Sort. Ja. Og det er der så nogle andre lookup-tabeller, som der bliver sendt for eksempel i VGA eller HDMI-signaler fra grafikkort. De arbejder kun i det spektrum fra 0% i videosignalet, det er bit 0, og så er det bit 255 i 100% hvid. Men i video, der starter vi sortere sort, det vil sige 16 bit før. Og det samme også oppe i hvid. Der har vi 16 bit under. Så vi starter faktisk fra minusen 9%, 8-9%, og så op til en plus en 8-9% også. Okay. Så vi har i en 8-bit graduering her cirka 8% højere videoniveau, også lavere videoniveau. Og der sker der nogle ting, når man konverterer fra RGBS, altså fra Adobe-systemer, og så til videosystemer. Det skal man lige huske at regne med. Ja, det er meget god viden at have med der. Så når man nu indstiller en skærm, vi kan lige prøve at køre videre, det er simpelthen signalkilden. Det er jo, at når vi nu har lavet et rød, grøn og blå i det digitale ord, skal vi jo danne millioner af farver. Og det er klart, at vi kan danne flere farver, hvis det er en 10-bit skala på den røde og den grønne og den blå, frem for en 8-bit skala. Ja. Det er klart. Men det, som der bliver sendt ud på tv-stationerne, og det, der bliver distribueret ud via UC eller andre, det er 8-bit systemer. 10-bit systemer er til intern post-production, og ikke til noget, man sender. Jeg kender ikke til nogen sender, som der kører 10-bit. Nej. Og jeg mener heller ikke, det er nødvendigt at køre 10-bit. Gradueringen er fin nok i 8-bit. Men det er vel også derfor, man gør det, kan man sige, ikke? Det er sådan set nok. Ja, kvaliteten er nok af det. Ja. Men det er jo helt fantastisk. Men det, du siger, at det her, det er baggrundsviden for at ligesom at, ja, for det at tage fat omkring monitorjustering. Ja.